Hej venner, velkommen. Er I klar til at danse og bage? Grib ned for alle hylder, ægmel og smør. Put i rørskålen er hvad vi gør. Og nu skal dejen røres med grydeske. Kom, brug nu dine kræfter, prøv bare at se. Hvis du elsker kage, ræk dine hænder op. Klap dem sammen, indtil jeg siger stop. Stop! Hvis du elsker kage, ræk dine hænder op. Klap dem sammen, indtil jeg siger stop. Stop! Dryg smil på hele bordet, i hvor det sner. Tag fat i kagerullen, se hvad der sker. Vi ruller kagerullen frem og tilbage. Hold op, hvor er du dygtig til at bage kage. Hvis du elsker kage, ræk dine hænder op. Og klap dem sammen, indtil jeg siger stop. Stop! Hvis du elsker kage, ræk dine hænder op. Klap dem sammen, indtil jeg siger stop. Stop! Læg dig ned og tag en lille pause. Alt i kage kan give ondt i mausen. Men når du er klar, et stykke til vi tager. Haps den, bid den, ned den, knas den, spis den, guf den, nyd den, smas den. Nu skal vi til at klappe kagerne klar. Vi putter dem i ovnen. Ja, hvad vi har. Og til det allerbedste, kom spis min ven. Vi spiser til vi revner, og lidt igen. Hvis du elsker kage, ræk dine hænder. Klap dem sammen, indtil jeg siger stop. Stop! Hvis du elsker kage, ræk dine hænder. Klap dem sammen, indtil jeg siger stop. Hop så højt I kan, så kagen kommer helt ned i maven. Hop, hop, hop. Kryds så hele kroppen, så kagen kommer ud i alle hjørnerne. Og så tror jeg vist, at vi har plads til en omgang mere. Hvis du elsker kage, ræk dine hænder op. Og klap dem sammen, indtil jeg siger stop. Hvis du elsker kage, ræk dine hænder op. Klap dem sammen, indtil jeg siger stop.